vej. Rolig, kør nu bare stille og roligt. Ud og kør på den vej der. Ja, ja nu er jeg i gas. Ja. Ja, vi er altså såret. Det går rimelig hurtigt. Hen, og ikke for helvede, mand. Ikke det der panik der. What the fuck? Ja, jeg er ude. Hvad fanden sker der? Det er bare hænder, der ikke kan køre. Op ad bjerget. Vi skal næsten helt op. Jeg kan ikke løbe op her. Det er alt for stejl. Jeg vil gerne noget med det. Er det dig? Ja. Bare kør videre i nordøstlig retning. Der løb en! Altså, hvor fanden? Ja, jeg forstår det heller ikke lige sådan rigtigt, hvor fanden vi skal være her. Jeg synes, det vil... det jeg tror, det kommer nu her, ikke? Hvad? Ja. Jeg er ude. Ingen overlede. Jeg er nede på 9%. Hvad er det for noget musik, der kommer nu? Jamen, det er jo fordi, jeg er ved at dø. Bød du, eller hvad? Nej. Hvad skal vi? Der løber en derovre på banken bagved. Fuck man, jeg er nede på 21. Jeg er død. Åh, oh, kæft, det er en sniper. Hey, babe. Jeg blev nummer 10. Better luck next time. Ja. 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 User in your channel timed out. Oh, lever du? Ja. Jeg er 6 tilbage herinde nu. Der løber en rundt ind i fucking gassen derovre. Jeg har lige skudt en. Vedkommende sidder simpelthen ind i gassen. Ja.
tre spillere tilbage. Jeg ved, hvor den ene er henne. Ja, han er inde i gassen nu, den sidste der. Og vi tog tilbage. Jeg skal da få den lyfølge. Hvor fanden er den sidste henne? Jeg vandt! Good job. Good game, man! Jeg skifter lige til pistolen, så fik jeg ham kraftet mig til sidst. Yeah.